selve projektet, som I vil høre lidt om om lidt, det er jo ikke kun godt for åen her. Det er også godt for Tystrup Sø og helt ned til Karbæk Minde Fjord. Der er en lodsejer herude, som i starten ikke rigtig ville være med, fordi det der med at få landbrugsstøtte, det var han generelt imod. Men da han så fandt ud af, at hans jord bare kunne blive tinglyst som en del af det her projekt, så sagde han okay. Og den slags landmænd, dem vil vi selvfølgelig gerne have mange flere af. Jeg synes, det er et rigtig fint projekt, vi har åbnet i dag. Jeg kan godt lide det, at man kombinerer mange ting. Det er, at det både fjerner kvælstof og sikrer en bedre biodiversitet, men at man også har sikret adgangen for publikum her. Det er jo mange løsninger på mange problemer på en gang, og det kan jeg godt lide.